Hey folkens, hurtig besked inden videoen starter. Første ting er, at den her video tog næsten 2 timer at redigere. Så jeg håber, I sætter pris på det. For det næste, så er der 2 kampe med i den her video. Fordi jeg jo er blevet i stand til at klippe nu. Og så også en sidste ting, og det er, at i den første kamp, jeg laver, der ved jeg ikke, at jeg kommer til at redigere i det. Det ved jeg først i den anden kamp. Også lige en hurtig besked, inden videoen gik i gang. Men håber, I nyder videoen. Hey, det er Torben her. Velkommen til episode nummer 13 af Lynkarriere. Så ja, i dag starter det et anderledes sted. Det er lige for at vise hans nye stats og alt det der. Hvordan han er blevet bedre af Lyn, og han er mega god og alt muligt. Der kan I se nogle af hans stats. Jeg kunne altså godt lide, hvis den der både dribling og boldkontrol måske var lidt bedre. Og afleveringer selvfølgelig. Fordi jeg afleverer faktisk mere end som så, men jeg har ikke spillet den her livet, det siger jeg selvfølgelig igen. Men nu kan vi sige, ja, det er Jane Payne Trophy. Her kan vi se vores opstilling. Selvfølgelig op front Lyn med nummer 20. Jeg ved ikke, hvorfor jeg så godt kan lide nummer 20, det kan jeg bare. Men lige nu er vi jo på en lille, kan man sige, winning streak. Vi har vundet 7 kampe i streg. The funny fact er jo, at vi har kun vundet den 1-0. De er alle sammen 1-0. Ja, ja. Bare begynde at spille den rundt, og lad være med at køre på kontraren overhovedet. Chambers. Spil mig. Yeah. Skal vi finde det? Finesse shot! Okay, jeg har lige konstateret, at vi ikke kan finde noget finesse. Ja, det har jeg konstateret mange gange. Det er bare, jeg glemmer hele tiden, at Lyn ikke kan finde noget finesse. Det må det hele tiden. Men jeg ved, jeg har sagt det før, eller jeg har prøvet at skyde med finesse før, jeg har sagt før, at han ikke kan finde ud af det. Godt. Ej, du skal ikke spille til mig så tidligt! Helt ærligt! Ej, come on! Helt ærligt! For det første, han spillede bolden til mig 1000 gange for tidligt. For det næste, hvorfor i alverden før dommeren af der? Det er en af de der typiske klager, man har omkring FIFA. Godt lavet, du. Godt lavet. Godt lavet. Skyd! To get hold of a player like that because it's such an easy one. Okay, vi siger bare, der er straffe. Jeg gider ikke diskutere den der. Lad os få scoret 6. mål i sæsonen. Jeg ved ikke, hvilket nummer det er på straffespark, men uanset hvad, vi kender min statistik på straffespark, så gør jeg vide, om vi scorer. BAM! Det gjorde vi. Yeah, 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 yeah. Okay, jeg skulle så meget ikke have facecam på nu, for det der, det var en god celebration. Nå, men ja. Curtis straffespark. Jeg tror faktisk, jeg satte den her sted rigtig, rigtig mange gange, når jeg skulle straffespark. Nå. Men det var mit første mål i den her cup-turnering ting her. Så det var dejligt. Og nu er jeg nede og parkere bussen. Eller, okay. Seriøst, 1-0 igen? Det vil være i hver 8. kamp, eller sådan noget, vi spiller 1-0. Yes! Ja, yeah. 1-0 igen. Igen. Hold da op, jeg har spillet meget 1-0. Hvad sagde jeg egentlig? Hold da op, eller hvad? Ja. Men vi har spillet 1-0 utrolig mange gange. Det her, det er der ikke 8. gang i træk eller sådan noget. Det var ved at blive helt vildt. Nå, men vi fik scoret et mål på et straffespark dog, og vi havde ikke så meget at spille i dag faktisk, men okay. Ikke så meget lavet generelt, kan jeg sige. Ja. Prøv at se. Vi erobrede 1 pot, og vi tabte bolden 6 gange. Det er fuldstændig perfekt. Og vi spillede til en kampvurdering på 7,0, så det er vel udmærket. Prøv at se de stats der. Og vi skal spille mod Bury. Ja, Bury. Vi kan lige se the standings her. Jeg har faktisk allerede spillet den her kamp 1 gang, men der fuckede mit optageudstyr op, og jeg nåede at tjekke det, inden jeg gemmer. Det gør jeg altid. Men vi har Bury, som vi skal spille mod. De er nede på 14. pladsen. Er vi på 2. pladsen nu? Eller nej, vi er faktisk... Jo, vi er på 2. pladsen. Jeg skulle lige sige, at vi er på 1. men nej, vi er på 2. Du skal ikke hype dig selv alt for meget op, Tor. Og lad os se, om vi kan, ja, vi kan fortsætte vores winning streak. Nu har jeg talt så meget om, at vi bliver ved med at vinde 1-0. Ja, det gør vi jo, men vi vinder jo, altså. Vi vinder jo, altså. Helt ærligt. Og i dag har jeg altså også tænkt på at sætte den op til
6 minutter, fordi at, ja, det føler jeg bare en god idé, og fordi det er det, jeg plejer at spille på, og nu hvor jeg kan klippe i det, så er det vel nok en god ting. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg altid sætter alle målnyheder på, det gør jeg bare. Det kommer nok også til at blive lidt mere værdifuldt, kan man sige, når vi kommer op og spiller en af de lidt højere ligaer, hvis vi kommer det på et tidspunkt. And our match today is Bury against Dagenham Redbridge. Jeg kan ikke finde noget at sige navnet på vores hold, det er ikke godt. Jeg troede bare, det hed Dagenham, men når vi kommer ind i kampen, så siger jeg kommentatoren et eller andet med Dagenham, og så siger de andet med Redbridge eller sådan noget til bagefter. Det ved jeg ikke rigtig, men tja. Det er jo godt, at vi kun er udlejet for et hold, som jeg heller ikke ved, jeg hedder. Så det skal nok ende godt. Det har vi hverken her start, som jeg lige med. Jeg har begyndt at rigtig godt at kunne lide ham der Okoko. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg synes bare, at han er morsomt. Okoko. Men ja, vi starter kampen lige her. Og Okoko, som sagt, han er allerede i gang. Det er spark. Det er en rigtig farlig position, det der. Det er mig, der skal tage det. Ja, kan vi... Det kan blive... Altså, jeg er ikke særlig god til frispark, skal vi vide. Jeg kan lige forklare det andet bagefter, fordi det her, det kan godt blive farligt. Okay, den har for lidt power på. Eller har den? Ja, den har faktisk for meget power på. Hvordan er det overhovedet muligt? Nå. Måske det er bare mig, der ikke har så gode frisparkstats. Oh my god! Holy shiesta! Wow! Det er godt, at det ikke er mig, der spurgte det der mål der, men tak for kaffen! Funny fact er her, jeg trykker faktisk på rundt for at sige til ham, at du skal tage et skud. Og det gjorde han så, og sikkert et skud, det er jeg da lige love for. Og jeg fik en assist! Jeg tror faktisk, jeg fik en assist for det der. Det kan godt være, at det måske ikke er mig, der gør så meget der. Men jeg er lige glad, jeg fik en assist for det. Forhåbentlig. Hold da op, Havl. Det er faktisk sidst på noget, det er nice, men stadig ikke i forhold til det gennemsnit, vi gerne vil have. I alt i hår! Hold da op, det var en dårlig afslutning det der. I forhold til, hvad de gerne vil have i gennemsnittet alt. De vil gerne have mig til at spille til 7,3 i alt. Nu spiller jeg så til 6,9. Måske bare det, fordi jeg havde noget god positionering, som det hedder. Bare tak, så måske spørger, det går ikke rundt til 7. Og det var fordi, at... det var tæt på det der. God redning. De passer. Og igen taber jeg en header. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer til at vinde en header i den her serie. Jeg ved faktisk ikke, om jeg... Holy shiesa! De er alt for tæt på lige nu! Men det der, det er en god aflevering, han bliver fuldstændig taklet bagefter, men det tror jeg, han er ligeglad med. Andet mål i dag fra Havl. Og vi har faktisk været presset, når vi har udnyttet de muligheder, vi har, og det kan man se. Luke Havl med sit andet mål om anden assist. Det var da helt utroligt. Er du der pause? Vi kan se her. Accrington fører ved pausen. Vi kan se her. Det er næsten samme energiniveau for alle. Og så er vi i gang med anden halvleg. Byen spiller til 8,3. Tag det roligt. Han spiller godt, Lyn. Og så er der et strafspark eller en anden stadion. Wow, dommeren takler bolden. Han får den så selv tilbage, fordi han ikke gad at blive taklet af dommeren. Jeg skulle ikke stå på meget offside. Jeg synes virkelig, vi har været heldige i den her kamp. Og du siger, det gør jeg.
Yes, der ender kampen. Og nu er jeg virkelig spændt på at se min egen rating. 6,8. Og kampen spiller bliver selvfølgelig Luke Howell. Rigtig godt lige, at han får to mål. Assist, der er to assist til Lyn. Nice, nice, nice. 6,8. Forstår simpelthen ikke nogen gang den her, det her rating system, der er i deres spil, men ja. Og vi kan se her, nu fik vi mindst sandt også to assists, så nu begynder vi at nærme os, så vi også kan nå det mål. Vores gennemsnitlige rating per kamp lige nu ligger på 6,4, hvilket er også nice. Vi kan se, kamp er spillet 11, mål assist 6-2. Og som vi kan se her, så er vores spillerform jo nu blevet fremragende. Så ja, jeg kan se, at vi nåede alle vores mål. Vi fik en gennemsnitsrating, der var bedre end 6,0. Vi scorede 3 mål i den her periode på 4 kampe. Vi havde en målprocent på 30, og vi havde 2 assist, vi skulle have haft 1. Så det er jo nice. Og lad os se, hvad vores nye mål så bliver for næste par kampe. Plymouth Argyle visit 9th placed Southend United. Jeg skulle have facecam på lige nu. Oxford United entertain 13th place my York City. God. Jeg forventer som minimum en gennemsnitlig kampvurdering på 9,0. Jeg vil have, at du scorer 3 mål. Og på en målprocent på 34. Og du skal lave en assist. Oh my god. Oh my god. Jeg forventer, at vi får det svært mod et eller to af holdene i vores næste kampe. Men vi burde også have mulighed for at få points. Vær opmærksom på York City-kampen, der let kunne blive den sværeste. Ja, du står og siger, at vi nok får det svært her præcis. Og så giver du mig de der mål. Er træneren blevet sindssyg? Okay, jamen, så ved vi da, hvad vi skal ud og jagte i næste episode. Eller de næste to episoder. Så tusind tak fordi I så meget. Hvis I kan lide den her video, så må I gerne give den et like. Og jeg vil bare sige, håber vi ses snart igen. Peace out.